Goddag og velkommen til Parken, som i dag danner rammerne for en tre sindssygt fede hivekamp. Det er fire influencers og fire FC København-spillere, som så bliver dannet sammen i 2-2, hvor vi så skal se, om der ender med at få hele sejren. Er I klar? Og I er de videre. Hvor mange arbejdstimer har en fodboldspiller på en dag? Det kommer an på, hvor lang tid I skal bruge vores hold. Følg. Jeg følger bare. Jeg følger herop. Jeg følger her. Ej, skyd! Ej! Ej, det er meget godt. Du lever bare efter. Du har haft 3 skud nu, tror jeg. Men det ene, det er sgu da meget stærkt. Det er dybt. Så er det bare afsted. Så er det bare afsted, Signe, så er dig. Så skal der skydes. Skal bare se grund. Nej! Ja. Så er der mulighed. Så er der mulighed. Så er der mulighed. Ja! Puha. Var det vigtigt. Det er fandme også fortjent. Må jeg være. Det er tættere på en 2-0-1-0, det her. Det er din nok bare løb ind over. Og så rundt. Ah! Ja! Jeg er inde på midten. Så du forskellen på dig? Du spiller bakke i virkeligheden, ikke? Ser du stikke, når I spiller sammen? Jamen, jeg spiller 10'er i virkeligheden. Kom nu, mand! Spil. Bare spil fremad. Ind i hullet. Løb ind i hullet. Der! Hold nu, bror! Jeg kan ikke mere. Jeg kan seriøst ikke mere. Hvad skal du gøre? Er det venstrebenet, jo? Okay. Til Rejt på Lækkens Målakademi eller et eller andet, mand. Ja. Hold nu kæft. Så er det finaletid. Vi har de fire finalister. Det kan godt. Nej. Okay. Hvad så, målmand? Den store mur i starten der, og ja. Det var oppe ad bakke. Men altså, vi har en mand, der kan flyve, ikke? Så det er fint. Ja.